ikke igen! Går sgu ud og leger. Nej, for helvede, jeg skal sgu se VM. Hvad fanden er snart en fjernbetjening? Nu skal de få. Nu ringer jeg sgu til Lizzie. Ja. Det er John. Lizzie. Kan I komme ud med en fucking lorteskærmbetjening? Virker ikke? Nå. Har I lynbesøg? 2 sekunder. Okay, hej, kom. Det var sgu hurtigt. Goddag, hvad er problemet? Det er min fucking fjernbetjening. Den virker sgu ikke, så en der smadrer den. Det er bare badet. Lad mig se på. Det er i hvert fald lige, at den skal sidde der og der. Sådan der, ikke? Jo, skal jeg lige have noget af mit værktøj. Sådan er det. Den virker bare ikke. Det er helt fint. Okay, nu bliver jeg nødt til at bruge skruetrækkeren. Så får du også forbandet lort til at virke. Ja, jeg slapper af det. Og et batteri burde det ikke være blåt og grønt. Det kan være lige meget. Forbandet lort. Jeg skal lige have skruet lidt rundt. Den virker ikke. Den er tændt af det hele, og jeg trykker. Den virker ikke. What the hell? Du har godt nok ikke forstand på sådan noget her, hva'? Plejer du bare at skulle tænde, hva'? Ja. Det går bandet, det virker ikke. Det virker sgu da ikke. Disney Channel Original Movie 10+2, The Final Jam, premiere til Hvad så? Den slutter sgu da! Nu er det tid til at tale. Nå, det er en sort. Men jeg skal lige have noget af mit værktøj med igen. Så. Jeg må hellere smutte. Ja, smut med dig. Et lynservice gjorde det noget. Det bliver 3.000 milliarder kroner, tak. Er du gal? Ja. Her. Okay. Jeg skal ind over elevatoren igen. Ja. Han fik til at virke.